Letbanen er endnu ikke kommet til byen, men arbejdet med at gøre klar til den har stået på i et par års tid. Og næste skridt i den kæmpe store projekt kommer til at foregå hernede i et område, vi kender som Kondiskoven. Hernede på grænsen mellem Ishøj og Vallensbæk skal der nemlig til at arbejdes på et stort område på omkring 6.000 kvadratmeter. Og Ulrik von Voss, du er projektleder hos EMJ Eriksson. Og hvad er det, der skal til at arbejdes med her fra onsdag den 30. oktober? Det, der er spændende med det område, vi er i lige nu, det er jo den gamle kystlinje. Så den jord, der ligger ned under det, vi kan se i dag, det er jo gamle kystlinje. Og der varierer den noget. Vi er så nødt til at være sikre på, at vi får bygget et lag oven på den eksisterende kystlinje, således at vi kan have et letbane til at køre på den. Og så er vi nødsaget til at lave noget mere jord på, så vi får forbelastet den eksisterende jord, således i de lange løb, der kommer sætninger, og ikke skal nogen skader på letbanen. Så I kommer simpelthen til at lave en ny jordvold, der ligger ovenpå på den bund, vi har stående her. Hvor længe skal den ligge? Ja, i henhold til de geotekniker, vi har kigget på, de jordforhold, der er på nuværende tidspunkt, skal den ligge i cirka 2 år. Og det er derfor, vi er nødsaget at starte cirka 2 år, før vi sådan set kommer ud i området igen og laver selve letbanen. Og som man kan se bagved dig, og man også kunne se bag mig lige før, så står vi jo midt inde i Kondiskoven, og der er jo masser af træer og masser af beplantning. Hvad med alt det? Ja, de træer, det er vi desværre nødt til at fjerne på grund af at få mulighed for at have træsædet til letbane, men der er en ordning gennem Hovedstadens Letbane og så Naturstyrelsen, at træerne, der bliver fældet, bliver også genplantet igen. Hvor præcis derhen, det ved jeg ikke, og det er noget, der bliver styret ind i Hovedstadens Letbane. Og hele den her proces med også at få fældet alle de her mange træer her på det her kæmpestore område, det kommer også til at foregå i måske lidt alternativt tidspunkt. Det skal man foregå om aftenen. Hvorfor det? Der er sandsynlighed for, at nogle af de træer, vi har i det område, vi står i lige nu, der er mulighed for, at der er flagermus i træerne. Så før vi går i gang med fældetræerne, så går vi op og kigger på, er der flagermus eller ikke flagermus. Så frem vi konstaterer flagermuser, bliver vi nødt til at gøre fældning efter solnedgang, for at være sikre på, at der ikke er flagermus i træerne, og de kommer til skade. Men det starter vi på her i slutningen af måned, det vil sige onsdag eller torsdag i næste uge, får vi nogle folk op, kigger på, om der er flagermus eller ikke flagermus. Og hvor langt hen skal det her arbejde strække sig? Nu står vi lige på grænsen mellem Ishøj og Vallensbæk. Ja. Det her, vi kigger på lige nu med selve forbelastning og fældning af træerne. Først fælder vi træerne, lægger dem til side, således de får lov til at tørre, og så skal de så flises. Og så i det nye år, det vil sige 2020, begynder vi at rydde området stille og roligt, fjerne den overskydende jord, lægger den i depoter, og begynder at sætte en spundsvæg, der skal fungere som en væg op mod den forbelastning, vi skal lave. Og hvor langt et område skal I ned på? Vi starter sådan set lige måske 50 meter ind på Vandsbæksiden, og så fortsætter vi over åen, og så cirka hele vejen ned til tennisbanerne. Og hvad kommer det til at betyde for eksempel cykelstien, som ligger herude? I den periode, hvor vi arbejder herpå, skal vi være sikre på, at der ikke sker noget med de trafikanter, der er, så de bliver ladt rundt omkring området, og det diskuterer som I så kommer ud den mest hensigtsmæssige måde. Og når vi så er færdige med vores store maskiner, så bliver cykelstien lagt tilbage igen, således at trafikanter kan bevæge sig på samme måde, som de gjort tidligere. Og det kommer også til at betyde lidt for den å, der kører Hovedstor Vejle over Vallensbækåen, som går op til? Jamen, selve åen rører vi ikke, men de små tilløb, der er til, som de små grøfter, der kører til, dem bliver vi nødt til at forrykke cirka træsæet på letbanen, og det er cirka 10 meter, vi flytter den lidt ind imod Kondiskoven. Det er et kæmpe stort projekt, som vi skal til at kaste over. Det er hele processen med den her letbane selvfølgelig. Er der ellers lignende processer og store projekter andre steder i byen? Ikke til min, til min viden er der ikke andre projekter. Vi kommer sådan set først ud og begynder den rigtige arbejde på letbanen bliver først i 2022. Men igen, vi er her måske 2 måneder i det nye år, og så er vi væk i cirka 2 år, og så kommer vi frygteligt tilbage igen. Så en gang i 2025, så skal vi passe på, at der ikke kommer letbane lige her? Det er lidt bare en konsol lige her, ja.